Langt til stedet. Jeg tænker, om det hernede af. Jeg mangler i hvert fald snor. Jeg har ikke ret meget. Altså indtil der ikke er mere snor. Ja. Og så er det her. Ja. Nej. Hvad? Den er ikke. Mig så stikker så putter jeg det. Ja. Det kommer jeg også til, når jeg lige Så gør jeg det. Du tager med nu. Jeg skal også være færdig med min, jo. Sådan der, ja. Og så tager jeg lige bare det her. Nej, det ser fint ud. Nå, det ser fint ud. Okay, fint. Åh nej, det skal det ikke være. Det skal bare tilbage. Jeg tror, det er det, du sagde.